Er du nervøs for alt det der med pengekrise og verdens finanser? Så bare tag det roligt, for på Zulu kan du nu holde øje med finansuroen. Man kan intet spare op, og kreditten er i top. Og nu rykker de igen for lys og leje. Når jeg beder min aftenbøn, beder jeg tit om mere i løn, så jeg ikke hver en mønt skal vende og dreje. Der er intet, der er let, man går rundt og bliver så træt. Denne tilstand, den er ikke særlig rar. Så vil nu betinget om, når ungen den er tom. Ja, sådan er det bare, når man ingen penge har. Zulu, fordi vi elsker uroer.